Træning. Hvornår skal du få tid til det? Vi lever i en hektisk hverdag. Vi skal til og fra arbejde. De ældre børn, ja, de skal i skole. De yngre børn, de skal i børnehave. Der skal handles dagligvarer. Haven skal ordnes. Urtehaven skal ordnes. Så skal vi lige smutte i drivhuset. På lossepladsen. Jeg magter ikke at lave mad. Nu er det dårligt over at spise den pizza. Får du ikke tid til noget? Ja, hvornår skal vi egentlig få tid til os selv? Og få brudt den dårlige cirkel, vi ofte lander i. Hos Goalgame, der har vi et tilbud, der tilgodeser den her meget hektiske hverdag. Vi kommer nemlig til din lokation og træner dig der. Det betyder for dig, at du kan træde ud af hoveddøren, ud på nærmeste græsplæne, og bum, så står der en personlig træner fra Goalgame. Vi træner dig i byerne Nyborg, Odense og Svendborg på nuværende tidspunkt. Det betyder for dig, at du har muligheden for at komme i form, uden at det skal koste særlig meget tid. Selvom træning er kortvarig, som den jo er, så har vi dokumenteret resultater på, at det er noget, der virker.